Hej Jørgen. Ja, nu sagde du jo, at vi bare skulle gå i gang, så det gjorde jeg. Jeg har selvfølgelig lavet den software til den styring. Ideen er så, at vi lader den eksisterende PLC være, som så kører de gode og kobler det her ovenpå med scanneren og encoderen til at tage sig af de dårlige. Herover der simulerer vi scanneren. Her kan vi simulere hastigheden på båndet. Her er så en visning på gode og dårlige. Så kan vi sætte minimumslængden ind på en god og konvertlængden, altså længden ind til kniven. Så har vi nogle tællere, som sørger for at tælle rigtigt, så vi får klippet på de rigtige tidspunkter. Og vi har en monitorering af yieldet, de gode og de dårlige. Og hernede har vi så en visning af hvad kan man sige, af det scanneren, eller en udlæsning fra scanneren, som vi hellere siger. Så trykker man start, og så kører man altså ud af. Og det er klart, at alt bliver slettet, alt er 0, så længe der ikke er nogen dårlige. Nu laver vi så nogle dårlige, og så kører vi tilbage igen. Og den første, blev så 500, ikke? Og så videre. Nu tæller vi op til den næste, kommer næste periode. Den er der. Og så kan vi køre tilbage igen. Den lyse lyd, første lyd, det er det første klip, og den mørke, det er det andet klip. Så fik vi slettet og kører videre. Prøv en gang til. Og så laver vi en her, hvor vi kører 2 gange. Det vil sige, at der er et hul, hvor den skulle være god nok der. Men det skulle så klippes ud, for det er mindre end de 100. Må vi se, om der kun kommer 2. En der. Kører vi op til 600, og så videre. Og så 0. Så sådan det. Der er så de fordele også, at man i princippet kunne læse på speeden også, eller på hastigheden også, som man jo sætter båndet på. Og encoderhastigheden, sammenligne de to og sige, fungerer encoderen, eller tæller vi rigtigt? Og det kan man jo ikke på en PLC-løsning. Der vil man jo køre videre med en arm, hvis en af tingene går i stykker. Her har vi muligheden for at overvåge. Vi har muligheden for at gemme data. Vi har langt flere muligheder. Så